What do you see? Ah, man, det er løgn. Ops! Hvor i alverden finder du det billigere? Danmark har en tradition for, at de små idrætsgrene har lige så meget at skulle have sagt som de store. Men idrætten er under forandring. Skal vi satse på eliten? Eller på bredden? Danmark har en avis, der tager sporten alvorligt. Mandagens sportstillæg bringer flere resultater fra flere idrætsgrene end noget andet dansk dagblad. Læs Jyllandsposten, hvis de vil vide mere. Det kalder jeg et tilbud. Hej mor. Er du på tilbudsjagt? Prøv lige at se. 2 flasker opvaskemiddel for næsten ingen penge. Der er da et bedre tilbud. Har du hørt om den nye Yas Ultra Plus? Plus? Ja, med 3 gange så meget vaskekraft som i almindeligt opvaskemiddel. Tænk på, hvad det betyder, mor. 1 flaske Yas holder ikke bare 2, men helt op til 3 gange længere end en flaske almindelig opvaskemiddel. Vil du gøre et rigtig godt køb, så tag 1 flaske Yas. Yas Ultra Plus. Opvaskemiddel med vaskekraft som 3 almindelige flasker i 1. Et godt køb til hver en tid. Jeg vil gerne til slagtermesteren. Har I godt tilbud? Vi har masser. Hakken kalv og flæsk per halv kilo kun 13,95. Superbrugsen frisk med det hele, også med prisen. Den store genforening på TV3, når familierne Carrington og Cobby vender tilbage. These people really are trying to kill you, aren't they? Crystal vender tilbage. Alexis? Der står ansigt til ansigt med sin ærkerival. Would you please tell me what's going on here? It's all gone, Crystal. Og Alexis, har hun endelig fundet sin lige? Right now, I think I better concentrate on my kinks. Det endelige opgør, Dollars genforeningen. Lørdag kl. 20.05 på TV3. Nu så er Nøssergaard klar til at underholde og udfordre aftens gæster i 24 karat. Og en stor velkomst til aftens vært, Søren Østergaard.